No! Anders, sig flinke fyr, ha det rigtig godt. Hey! Hej Anders. Vi håber, du trods omstændigheden har det rigtig godt, og... Vi håber, du snart kommer tilbage. Vi savner dig rigtig meget. Ja, og klassen er slet ikke sammen uden dig. Hey Anders, vi savner dig rigtig meget herovre i klassen. Glæder os til at se dig snart. Det er fandme lang tid siden, du har været her. Jeg håber snart, du bliver af lærerne finder ud af, hvad der sker, og du bliver rask. Ja, og du når at komme i skole, inden året slutter. Ja, mand! Jeg kan ikke tro på det. Kom nu. Ej, Anders, vi savner dig, okay? Du skal komme tilbage. Vi skal mangle din swag i klassen. Ja, dine nye briller, dine runde briller. Afro swag. Afro. Whatever. Stilet. Sådan der. Hej Anders, jeg håber virkelig, du får det bedre. Vi savner dig alle sammen, og jeg savner dig også rigtig meget. Jeg håber, du får det bedre. Så du må have det rigtig godt, Anders, ikke? Hej Anders, vi savner dig rigtig meget. Det er ikke det samme, når du ikke er, ligesom Camilla sagde. Jeg håber, du har det godt og god bedring. Vi håber, du snart kommer tilbage. Hej Anders. Ja, vi har så hørt, at du ligger på hospitalet, og du er syg, og du har det dårligt. Og vi savner dig alle sammen. Så jeg håber, du får det bedre. Hej hej. Hej Anders. Vi håber, du snart får det bedre, og vi håber, at de finder ud af, hvad du fejler snart. Og vi glæder os til at se dig igen, og vi savner dig rigtig meget. Ja, god bedring. Ja, god bedring. Beat til jer. Jo, Anders, du er rigtig sej, og du kan tro, at vi har brug for dig. Så kan du snart tilbage og få noget kage, for vi savner dig her. Det er ikke en leg mere, for lige siden du gik, har alt været trist. Nu skulle du op på seng og stå, og en tur en frisk luft gå. Men tag på en varm sok, for du er lidt syg længe nok. Mærk nu, der kommer det varme sus. Det er fordi, vi sender dig knus. Hej Anders, vi savner rigtig meget, og vi håber, du har det godt, trods omstændighederne. Vi håber også, du kunne lide vores lille film, som vi har fået lavet til dig. Vi sender det bedste knus, eller vi sender de bedste tanker. Vi glæder os rigtig meget til, at du kommer tilbage. Ja.